Nazismen og olympiaden i Berlin. Den problemformulering, vi har fået tildelt, lyder således. Redegør for hovedtrækkene i den nazistiske ideologi, og hvordan det lykkedes nazisterne at komme til magten i Tyskland. Analyser, hvordan olympiaden i Berlin 1936 blev anvendt til at propagandere for nazismen. Herunder skal der indgå en næranalyse, shot to shot, af selve et citat på cirka 5 minutter. Vurderer brugen af sport/olympiade som et middel til at fremme en politisk ideologi. Hvad går den nazistiske ideologi ud på? Hitler var meget inspireret af den italienske Mussolinis fascisme. Den tyske nazisme mindede meget om den italienske fascisme. Begge ideologier gik ind for førerprincippet, altså det er udemokratiske ideologier. Begge ideologier gik ind for, at staten skulle styre landet og var antikommunistisk og antiliberalistisk. Den store forskel var dog, at i nazismen blev der gjort forskel på racer, altså der var ultimativ racisme. Deres racisme var formentlig kommet af nationalismen, da tyskerne, også Hitler, mente, at tyskernes race, det ariske/germanske udseende, var den rigtige måde at se ud på. Altså blå øjne, blondt hår og lys hud. Racerne var inddelt i et hierarki. Øverst var den tysk-germanske race, derefter kom polakker og russere, og nederst var jøderne. Hvordan lykkedes det nazisterne at komme til magten i Tyskland? I år 1920 begyndte Hitler sin politiske karriere. Han blev medlem af Socialistische Deutsche Arbeiterpartei efter 1. verdenskrig, hvor han havde kæmpet som soldat for Tyskland, selvom han var østrigsk statsborger. Han blev hurtigt en af de førende magter i partiet, da han var en fremragende agitator og folketaler. Han dannede også SA, Sturmabteilung, som var en organisation, som kæmpede imod kommunisterne i gadekampe. SA blev senere en masseorganisation, som udøvede terror. Hitler kom dog ud på et sidespor i 1923. Han havde planlagt at tage magten over Bayern, og derefter ville han iværksætte march mod Berlin. Alt dette var en inspiration, Hitler fik fra italieneren Mussolini. Dog gik kuppet grueligt galt, og Hitler fik 5 års fængsel. Han blev dog løsladt 1 år efter på grund af god opførsel. Nazistpartiet blev gendannet af Hitler i år 1925. Partiet var rigtig blevet forbudt efter kupforsøget, men Hitler lovede, at partiet kun ville arbejde ifølge lovens grundlag. Partiet havde dog intet gennembrud, da Tyskland var ved at få deres økonomi på plads igen. Men i 1930 opstod der økonomisk krise, og partiet fik deres gennembrud. Efterfølgende blev nazistpartiet allieret med Alfred Hugenbergs parti. Dette gjorde, at nazister fik adgang til økonomisk støtte samt mediekoncern. Dette var Hitlers første skridt mod magten, hvor han derefter benyttede propaganda imod Versailles-traktaten samt jøderne. Dette skabte en politisk uro. Rigskansleren von Papen søgte i 1932 om at få samarbejde med Hitler for at få støtte til sin regering. Som kompromis fik von Papen ophævet forbuddet mod SA. Hitler brugte sin nye magt til at udskrive nyvalg. Sammen med branden af Rigsdagen, som nazistpartiet gav kommunisterne skylden for, gjorde regeringen så mulighed for at udskrive en lov, der skulle beskytte staten. Denne lov blev stemt igennem, fordi SA blokerede indgangen til Rigsdagen, og dermed var det ikke muligt for kommunisterne at deltage. Dette dannede basis for 2/3 flertal, Hitler havde brug for at gennemføre loven, og dermed reelt overtage magten i Tyskland. Senere i 1934 døde Hindenburg, og derefter blev al magten officielt overdraget til Hitler. Hvordan blev OL i Berlin anvendt til propaganda for nazismen? Hitler havde i starten ingen interesse for OL, da der var chance for, at hans tyske befolkning kunne risikere at tabe til både sorte og jøder. Dog fik han senere øjnene op for muligheden til propaganda, hvilket resulterede i, at det olympiske stadion blev 30 gange dyrere, end man havde regnet med, da Hitler havde sat alle ressourcer til rådighed for byggeriet. Tyskland brugte enormt mange penge på propaganda tilegnet udlandet. Eksempel blev der i september 1935 udsendt 2,4 millioner foldere oversat til hele 14 sprog. 1000 journalister ankom til Berlin, samt radiodækning blev sendt ud til omkring 300 millioner mennesker. Hvilket gjorde OL i 1936 til den største internationale mediebegivenhed. Flere lande overvejede dog at boykotte legene på grund af undertrykkelsen af jøder, samt Hitlers invasion af den demilitariserende zone i Rhinlandet i marts 1936.
Det endte dog med, at folk opfattede legene som upolitiske. Folk blev helt begejstrede over sammenholdet, legene og stemningen på det milliondyre stadion. Folk snakkede hermed også om, at selv Hitler havde forhindret en verdenskrig ved at samle alle verdens lande på denne måde, hvilket viste, hvor stor stil Hitler havde udfoldet sin evne til propaganda. Nazisterne anførte propaganda på den måde, at under de olympiske lege lagde de en dæmper på alt det, der faktisk skete rundt omkring i Tyskland. Propagandaen blev ført an på den måde, at Tyskland blev set fra en helt ny side, i stedet for den voldelige og kriseramte side, som alle havde hørt om. Propagandaen var klar i Hitlers tid. Et tydeligt tegn af den film, som er blevet lavet, hvor man filmer Hitler fra bagsiden, imens han kører i bil. Han tager sin hånd ud, og det ligner, at folkemængden glider imellem hans fingre. Budskabet er klart. Det viser, at Hitler har den tyske befolkning i en hulehånd. I legene kørte Hitler en speciel slags propaganda. Han fik alle til at synge nationalmelodien hånd i hånd, uanset nationalitet og hudfarve. Dette skete på det milliondyre stadion i Berlin. Propagandaen omkring nazisterne er tydelig. Hvis vi kigger på billeder fra OL, kan vi se, at nazisterne tog sig af alle idrætsudøvere, hvilket vil sige, at de selvfølgelig får et indtryk af tyskerne, og folk kunne da ikke forestille sig, at netop denne venlige nation kunne finde på at starte noget så grusomt som 2. verdenskrig. Den danske olympiske komité mente følge omkring Danmarks deltagelse i de olympiske lege, at de olympiske lege ikke har ændret sig, fordi det holdes i Tyskland, og intet politisk formål har, men kun handler om idræt og kultur. En af de betegnelser, der er kommet fra OL i Tyskland, er Hitlers olympiade. Dette afviser den danske komité kraftigt, da de mener, at de tyske arrangører skal overholde de regler og ånden, som er bekræftet til denne begivenhed. Danmark har et specielt forhold til Tyskland, hvor vi som hele landet kan konkurrere imod hinanden. Det vil være dumt at ødelægge for Danmark, da man ikke har andre end Tyskland til at færdiggøre sådan nogle aktiviteter med. Hvis Danmark valgte at udblive for OL, vil det blive opfattet som protest, hvilket vil føre totalt unødvendigt, og vil skabe stor frustration hos atleterne i Danmark, da de ikke har mødt andet end et venligt og accepteret Tyskland. Shot-to-shot-analyse af Olympia. Og her har vi valgt klippet, der går fra 15:30 til 20:09. Der bliver benyttet fugleperspektiv, når kameraet filmer ned på arenaen, og der benyttes frøperspektiv, når der filmes på de forskellige flag. Her bliver der brugt både nærbillede, når der filmes på Hitler, total, når indmarchen filmes, halvtotal, når der filmes på menneskerne med skilte, og supertotal, når der filmes på arenaen. I kamerabevægelsen bliver der hovedsageligt benyttet til og panorering. Et eksempel på dette var, da de filmer op på de forskellige landes flag og rundt i arenaen. Lyden fremstår meget heroisk, og det gør, at man kommer i god stemning. Der bliver både benyttet effektlyd og reallyd. Det er en sekvens, vi har valgt, da alle scener til sammen danner et sammenhængende handlingsforløb. Altså arenaen, balkonen, flagene og menneskerne på jorden giver en sammenhæng. Der er kun sort-hvid, da det er en gammel film fra 1938. Samt er der meget lyst i billedet, som gør, at man får en fredelig følelse, og at selve OL fremstår på en positiv måde. Der er dannet en rolig klipning, hvor man følger mere med kameraet ved hjælp af panorering og til. Klipningen fremstår jævnligt, og man får et godt indtryk af situationen. Stemningen bliver harmonisk, når klipningen er rolig og har et lavt tempo. Der bliver benyttet få effekter af filmen, hvoraf effektlyden er den største. Filmen er bygget på reelle optagelser, men effektlyden og klipningen gør, at filmen også bliver fiktiv. Så optagelserne er fakta, mens sammenhængen er fiktiv. Der fremkommer også i teksten, at Tyskland brugte olympiaden som et middel for at vokse den politiske ideologi nazismen. Olympiaden gjorde det muligt for Tyskland at videreføre deres idéer og sprede budskaber. Alt i alt fik Tyskland deres ønsker fuldført, da de fik påvirket landene til at tænke mere positivt på Tyskland. Samtidig med at folk snakkede videre om det positive Tyskland, så spredte sig rundt i verden. Vi kan konkludere ud fra det, vi har læst, at Hitler brugte OL i 1936 til at købe propaganda for Tyskland. Han ændrede folks synsvinkel. Folk så anderledes på Tyskland og tænkte ikke, at denne land kunne finde på at gøre nogen skade. Derover kan vi sige, at de prøvede at få deres politiske ideologier indført andre steder, og fik dette til at fremstå som en vidunderlig idé. Hitler var ikke kun ond, men han stabiliserede også tyskernes økonomi samt skabte et meget bedre sammenhold i landet.